Jeg er i Japan! Sumobrydning foregår efter helt enkle principper. Det gælder om at få din modstander ud af ringen, eller lægge ham ned. Jeg bliver ret skuffet, hvis jeg ikke vinder i dag, fordi jeg synes, at jeg gjorde mig umage med træningen. Hvis han er 15 år gammel, så synes jeg, at han skulle tage at stoppe på McDonald's. Det er en dreng på 140 kilo. Det ligner sådan en, der lige er trådt væk fra computeren og stillet sodavanden på hylden. Altså, han tager nærmest lige brillerne af på vej ind i ringen. Det er lang tid siden, at jeg er blevet løftet op og sat så pænt ned igen. Jeg har ikke prøvet noget lignende. Ham der 140 kilo gut, han smed mig rundt som babkasse. Hakki! Nogut! Nogutta, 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 nogut! Nogutta, nogutta, nogut! Nogutta, nogut! Nogutta, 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 nogut! Claus, han er super sej i børnerunden. Jeg tager virkelig hatten af for de her fyre, altså. Måske ligner de, jeg ved ikke hvad, men der er jo muster indenunder, og de kan virkelig tage fat i det. Og kæft, mand. Sensei, could you please tell us who the winner is? De, 今日の勝者は... Klaus. Klaus. Godt kæmpet, Klaus. Jeg har noget til dig. Værsgo. Tak skal du have. Og den får du nok brug for i den første konkurrence i Dokonjo i morgen. Ja, vi har ikke været i AM-kostymer endnu, så måske er det sådan noget åndssvagt, det kommer. Følgende challenger er Klaus! Manden i dag gav en stor fordel ved, at Ab var optaget, så han ikke kastede bold på mig. Let's go! Og der sagde, at det var 1 minut tilbage. 3, okay! Han er sej, men han har tænder. Heller ingen bolddømme, ikke? Ato 15 sekunder. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Midt i spillet har jeg slet ikke tal på, hvor mange jeg har fået. Pinden vælter også med det hele. Jeg tror faktisk kun, jeg har 6, der er færdig og tænker, det er lidt skidt. Mester Hu Hatskai! Klaus, for fanden. Ja. Du var virkelig god som sumobryder, men jeg synes godt nok også, du klarede dig godt som Tarzan. Ja, men jeg tilstod ikke i hovedet og løb bare. Jeg væltede den en gang, så jeg troede faktisk kun, at jeg havde fået 6. Men jeg kan åbenbart ikke tælle, eller? Lige inden jeg går ind til dagens spil, er jeg virkelig nervøs. Jeg er simpelthen så bange for, at jeg ikke når hen i tid og tager ballonen op, inden toget kører i og springer det. Så det er virkelig det største fokus, jeg har. Det er, at jeg skal lige huske at kigge mig tilbage og holde øje med tiden. Så tror jeg, det så! Go by train! Mr. Train Conductor, nice me! Let's go!
Da kæft. Der er 3. 2 minutter tilbage. Hver en 10. Jeg er fuldstændig sikker på, at jeg er vinderen i dag. Jeg tror ikke på, at Mie slår den her. For helvede, Claus, mand. Ej, hvor er det irriterende. Madame, der er dig hen, der går du lige at dæve os! I nå, tigger, gæde!